Mellem organismerne i det åbne lands naturtyper er der et utal af påvirkninger og vekselvirkninger, altså konkurrence, græsning og nedbrydning. Dette har ikke alene betydning for de pågældende naturtypers funktion og dynamik, men har også indflydelse på omsætningen af energi og stof. En helt grundlæggende forskel mellem organismerne er selvfølgelig, at nogle af dem kan danne det organiske stof, som de består af, ud fra uorganisk stof, mens andre ikke kan og derfor må have det fra de førstnævnte. Denne første gruppe, altså de autotrofe, opbygger det organiske stof ud fra simple uorganiske molekyler ved hjælp af fotosyntese eller kemosyntese. Den anden gruppe, heterotrofe, lever af andre organismer eller dødt organisk stof. Det forhold, at nogle organismer bruger andre som føde, kan illustreres med fødekæder eller fødenet, som der også er vist ovenstående i rapporten. Som det fremgår af boks 3.4, skelner man mellem to forskellige fødekæder, græsningsfødekæden og nedbryderfødekæden. I græsningsfødekæden er levende autotrofe planter den primære ressource, og i nedbryderfødekæden er det dødt organisk stof for planter, dyr og mikroorganismer. I økosystemets struktur er der i boksen illustreret et antal rektangler, og nogle af dem repræsenterer brede kategorier af det ikke-levende miljø, altså atmosfæren, jord og grundvandet samt jordbunden, mens andre repræsenterer de levende organismer, som danner to delvist adskilte fødekæder. Græsningsfødekæden, som er den grønne, og nedbryderfødekæden, som er den sandfarvede. Omsætningen af energi og stof i økosystemet er illustreret ved pile. Grå pile repræsenterer stoffer som ilt, kuldioxid og kvælstofsforbindelser, vand og salte. Den røde pil viser solenergien, som er forudsætningen for de grønne planters produktion af organisk stof ud fra andre uorganiske stoffer. Brune pile illustrerer strømmen igennem de to fødekæder af energirige organiske stoffer, som forsyner de heterotrofe organismer med energi til livsprocesserne og stof til vækst og formering. De grønne planter er græsningsfødekædens første led, altså vores primære producenter. Det andet led, primære konsumenter, det er planteædere, mens det tredje led og højere niveauer i fødekæden er de sekundære konsumenter, og de udgøres af rovdyr og parasitter. Dødt væv fra planter, dyr og svampe og bakterier indgår i første omgang i jordbundens pulje, altså rektanglet med jordbund af organisk stof, som er udgangsmaterialet for nedbryderfødekæden. Denne fødekædes andet led, altså primære nedbryderne, består af organismer, først og fremmest bakterier og svampe, som kan mineralisere det døde organiske stof. Og det tredje led, som er sekundære nedbryderne, udgøres især af jordbundsdyr, som lever af bakterier og svampe. Det og de højere led i nedbryderfødekæden er rovdyr og parasitter, som lever af jordbundsdyr. Da der er et stort overlap mellem de her konkurrenter, som indgår i henholdsvis græsnings- og nedbryderfødekæderne, er disse i dette diagram repræsenteret af en fælles kategori. De grå pile tæller fra de enkelte led i fødekæderne betegner henholdsvis optagelse af ilt og afgivelse af kuldioxid, altså respiration. For de grønne planters vedkommende repræsenterer den grå pil fra jorden optagelse af uorganiske næringsstoffer.